Jeg skal vågne om fredagen og spiller den første kamp 2 dage efter mod FCK på hjemmebane. Det var selvfølgelig en stor dag. Også den modtagelse, jeg fik ude på stadion. Nu sidder jeg for gåsehud, fordi det var virkelig en dag, som der har været mange store øjeblikke i AaB, som jeg har været med til. Men det her, det synes jeg også, det var et stort øjeblik for mig personligt. Det var vigtigt for mig at finde det sted, der passede til mig, og ikke mindst min familie. Det er vigtigt for mig, at jeg føler mig godt tilpas, også når jeg løber rundt inde på banen, men også udenfor. Og det kan man sige, det har jeg fundet her. Så du var egentlig ikke nervøs, selvom vi skulle hen lige før sæsonstart, før du fandt en ny klub? Nej, fordi det var min egen beslutning. Det var min egen beslutning, at jeg ikke sagde ja til det første og det bedste. Jeg vil gerne finde det helt rigtige. Og det kan godt være, at jeg satser lidt. Men jeg tror, at jeg ramte jackpot den her gang. Jeg er overrasket over, at jeg så forholdsvis hurtigt er faldet ind i den måde, at AaB spiller på. Og også ind med alle mine holdkammerater. Altså det sammenhold, vi har ude i AaB. Den måde, at byen den støtter op om klubben. Det sammenhold, der ikke er bare i spillertruppen, men også når man kommer ud på stadion og går rundt ude på kontorer og sådan ting. Altså det er et sammenhold, som... Nu skal jeg passe på, hvad jeg siger, men jeg tror ikke, det findes ret mange steder. Jeg tror, det er en af grunden til, at spillere også gerne vil heroppe og spille. AaB er en fantastisk klub. Der er mange mennesker på stadion. Der er en god... der står en masse fans nede bag ved målet hver weekend og sådan ting. Så det er... Der er mange, mange forskellige kombinationer, som gør det her til en god klub. Det her begreb med at vende hjem, hvad er det ligesom for dig, ikke bare i forhold til AaB, men også i forhold til, at du er tilbage i den by, hvor du har tilbragt en stor del af din ungdom? Jeg kom til Aalborg i 2002, første gang jeg skal flytte hjemmefra, og havde en masse venner herude, og derfor følte jeg mig rigtig, rigtig godt tilpas, nærmest fra dag 1 af herude. Så man kan sige, jamen altså... Jeg ved også den dag, at jeg er færdig med at spille fodbold, så er det også et sted, at jeg vender hjem til Aalborg. Og det ved jeg sammen med min kæreste og min familie også. Og det er selvfølgelig også en tryghed, og det er også en grund til, at man er glad for at være det sted, man er.